Mette Vestergaard, og jeg er chef for Europaparlamentets kontor her i København. Set fra Europaparlamentets synspunkt, så er det jo fuldstændig forrygende, at to så markante navne, som Morten og Morten, de har lyst til at henlægge deres første duel her til Europahuset. Og det er vi både sådan glade og beæret over. Så tusind tak til jer to for at vælge lige netop det her sted til at lancere jeres sådan personlige hanekamp, om jeg så må sige. Vi er også glade for det, fordi vi jo i den grad står som, hvad skal vi sige, institutionen Europaparlamentets ansigt udadtil her i Danmark. Og vi håber selvfølgelig, at det her det er bare startskuddet til en rigtig, rigtig god periode, hvor der skal være fokus på parlamentet og det kommende parlamentsvalg. Og ved I, hvornår det er? 25. maj 2014, og alle jer, der sidder med kalendere, så bliver jeg opfordret til, at I straks får det skrevet ind til jeres iPhone, så hvor I ellers har ligget foran jer lige nu. Jeg ved, at Morten og Morten, de synes jo, at det her det er verdens vigtigste begivenhed. Jeg synes også, den er vigtig. Men jeg vil godt lige sige, at det her det er jo kun en 20-start på den rigtige kickstart til Europaparlamentsvalget. Næste uge på Bornholm, der vil Europahuset også være til stede, og en af de arrangementer, vi lægger aller størst vægt på og glæder os allermest til, det er vores kick-off til Europaparlamentsvalget, hvor alle partierne vil være til stede. Så det her det er, hvad man kan kalde en forsmag på den kæmpe store debat, som vi håber, det bliver på Bornholm, og hvor I kommer til at få lejlighed til at få endnu flere synspunkter repræsenteret. Og ja, der er nogle af jer, der ikke vil være på Bornholm, men jeg ved, at der vil være intensiv mediedækning af det derovre på alle mulige ledere og kanter, blandt andet Folkemødekanalen, som I vil gå ind og I kan gå ind og følge, hvad der går. Vi har i dag valgt at sige, at det ikke skal være mig, som jo har begge de herrer som kunder i min butik, så i hvert fald har jeg den ene herre i min butik, og Morten, så står herovre under EU-flaget, som er måske en kommende kunde i butikken, som skal være ordstyrer, men derimod Mads Brandstrup fra Børsen, sådan så vi kan få en sådan professionel og dynamisk og levende debat fuld af god energi. En anden måde at skabe god energi på er at bruge nye sociale medier, og I vil selvfølgelig kunne, I har nogle af jer allerede set vores oplæg og de to herres oplæg på Facebook. Vi vil også anbefale de af jer, som følger Twitter, at gå ind og følge hashtagget 2x Morten, og også selv bidrage til Twitter-debatten i det omfang, at I føler jer fortrolige med det medie. Det var, hvad der var fra min hånd. Jeg håber, I har fået kaffe og kage, så I er godt polstret til en god times duel her. Mads, du står der. Ordet er dit. Det er dig, der får lov til at styre slagets gang. Jeg skal bare nyde det sammen med alle jer andre i salen. God fornøjelse. Tak skal I have. Jeg hedder Mads Brandstrup, jeg er politisk redaktør på Børsen, og skal forsøge at gelejde de her igennem den her time, som vi nu har, som der er gået de første 6 minutter af, så vi har 54 minutter tilbage, så vi skal gøre det stramt. Ganske kort indledningsvis vil jeg bare sige, at jeg glæder mig, hvad det bliver for en form for valgkamp den her gang, om den økonomiske krise, som jo sejler hen over hele Europa, hvad den kommer til at betyde for valgkampen. Vil der opblomstre europæiske løsninger på den her krise, hvor der vil blive foreslået europæiske vækstpakker, hvad ved jeg, eller bliver det en mudderkastning nord mod syd mod dem, der har reddet krisen rimelig fornuftigt igennem, og som dermed dikterer termerne mod dem, som har det meget, meget svært i de sydeuropæiske lande. Så det bliver meget interessant at høre. Det er også nogle af de ting, som jeg godt kunne tænke mig at høre, at jeg har bud på her fra de herrer heroppe på podiet. Rent konkret så starter vi med at gøre det sådan, at vi lige beder Morten kort introducere sig selv, hvem de er og hvorfor de stiller op til Europaparlamentet. Og så tager vi sådan en lille lynrunde for lige at peppe debatten i gang, hvor jeg har skrevet 8 emner ned på nogle sedler, hvor vi når måske 3-4 stykker af dem, hvor de to de simpelthen formuleret
som spørgsmål, som de herrer så kommer til at svare på, og bagefter har vi sådan lidt mere fri debat, hvor der også efterfølgende vil være mulighed for spørgsmål fra jer. Så tag endelig noter undervejs og find på nogle gode spørgsmål, fordi det er næsten altid det allersjoveste. Men hr. Messerschmidt, som kan man sige veteran i den her sammenhæng, vil du så ikke lægge ud og lige introducere dig selv? Det vil jeg gerne. Er der selv for arrangement her? Ja, det er to. Den lille røde. Ja, den lille røde. Sådan. Er det godt? Glimrende. Jamen tak for det. Tænker man i en alder af 32 skal blive udråbt til at være veteran. Nu vel, jeg er glad for, at både du, Mads, Morten og Europahuset vil være med til at tilrettelægge det her møde, som jeg har set frem til. Mest af alt, fordi vi formodentlig om et år, den 25. maj, skal træffe de mest afgørende valg. Ikke bare for os selv, men for det kontinent, som vi nu engang er en del af, eller i hvert fald være med til at træffe et ganske afgørende valg. EU befinder sig på grund af en for langt hovedpartens vedkommende selvforskyldt krise i den grad ved en korsvej. En vej, hvor man kan vælge at gå i det radikale venstres og alle andre eurofiles retning og sige, at dem, der har taget fejl igennem 20 år, dem har vi stadigvæk tillid til, derfor giver vi dem mere magt og flere penge. På trods af alle deres flagskibe, fra den fælles valuta til de åbne grænser til den ukontrollerede østudvidelse, der har udviklet sig til Titanic, der allerede har ramt isbjerget, så stoler vi stadigvæk på dem. Eller man kan vælge den anden vej, som er også en vej med Europa i hjertet, men med et Europa, der er bundet konkret til virkeligheden, og ikke af en eller anden tanke, en eller anden ideologi, som er tænkt ved et skrivebord, men faktisk er bundet den virkelighed, som er derude, hvor der bor 1,5 milliard europæere, som ønsker at samarbejde, men som til gengæld ikke ønsker at samarbejde på nogle præmisser, som de ikke selv har været med til at bestemme. Som ønsker at samarbejde baseret på, at det er de folkevalgte, der har magten, på den erkendelse af, at det er i nationalstaten, demokratiet fungerer, at EU's forsøg på et demokrati har spillet fundamentalt fallit, og at den vej, vi derfor skal gå, er den vej, som David Cameron i Storbritannien har formuleret, hvor man respekterer forskellene mellem nationerne, og ikke tror, at man kan harmonisere den økonomiske sjæl ud af grækere og finner og hvad ved jeg, hele EU's befolkning, og opfinde en helt ny stat, en helt ny befolkning, en helt ny tidsæra. Vi er nødt til at trække det europæiske samarbejde derhen, hvor virkeligheden ligger. Og virkeligheden er ikke der, hvor adfærden i alle landene er så ens, at man kan have en fælles valuta. Virkeligheden er ikke der, hvor svaret på de udfordringer, vi står overfor, er en føderalstat, som Barroso har erklæret det, eller at gøre kommissionen til landenes sande regering, som Merkel har sagt det, eller at skabe en superstat, som Rompuy har ønsket det. Virkeligheden er at skabe et fleksibelt samarbejde, hvor medlemslandene har mulighed for område at sige ja eller nej til, hvor det er, de ønsker fællesskab, og hvor det er, de ønsker selv at kunne regulere deres anliggender. Og på det område har Danmark jo i den grad været forgangsland. Vi har vores forbehold, som på fantastisk vis har bevist, at vi faktisk på nogle områder både kan samarbejde med andre lande, men også fastholde vores suverænitet. Fastholde, at det altså er Folketinget, der afgør, hvordan klaveret skal spille på vores forsvarspolitik, udlændingepolitik, valutapolitik osv. Det er en enorm styrke, at vi er gået foran og har vist det. Og den model skal udbredes i Europa, sådan at andre lande har mulighed for at få en fleksibel tilslutning. Hvis ikke vi gør det, så mister vi alt det værdifulde, der i virkeligheden er ved at samarbejde. Hvis vi tror på, at man kan presse yderligere på ved folk, der ikke er valgt, presse yderligere på ved at hæve udgifterne i Bruxelles, samtidig med at medlemslandene selv skal skære ned, og presse yderligere på ved at sejle videre af de etablerede projekter, som alle i dag kan se er slået fejl, så smadrer man i virkeligheden alt det, der kunne være værdifuldt i Europa. Det tror jeg ikke, Morten ønsker. Jeg ønsker det i hvert fald ikke. Og derfor er vi nødt til at vælge den anden af de to veje, jeg skitserede. Og det er derfor, jeg har taget teten op her. I virkeligheden vil jeg godt sige, at jeg har lidt savnet det radikale venstre i Europaparlamentet. I har masser af åndsfæller fra de andre lande, skal I vide, og der er masser af flyvske personer. Men jeg har savnet en dansk røst, som for alvor turde tale rent ud af posen. Jeg mener, sidst da jeg stillede op her i 2009, der var det nærmest ikke til at vriste et ærligt ord ud af hverken Dan Jørgensen, Jens Rode eller Bent Benson for den sags skyld. Vel, Dan Jørgensen ville pludselig have grænsekontrol, Jens han ville sætte hegnspæle, og Bent ville ikke have Tyrkiet med. Og altså, de vidste godt, hvad vælgerne ville have. De har så glemt det efter valget. Men det er dejligt,
nu, tror jeg, at få en ægte europæer, en person for hvem fædreland intet betyder. Og som virkelig kan artikulere det her projekt. Så velkommen på banen, Morten. Det er dejligt. Jeg vil også gerne sige tak for invitationen til at komme her i dag. Nu har Morten og jeg sådan varmet lidt op på Facebook, og det er fint nok, og det er enormt skægt at gøre, men det er altså også virkelig godt at møde hinanden i levende liv og at komme ind i en god debat, også med salen. Og tak for introduktionen, Mads. Hvor er jeg glad for, at du kalder Morten for veteran, fordi det gør mig til junior eller et eller andet i den her sammenhæng. Det er meget sjældent efterhånden, at jeg får den betegnelse, og det er jeg selvfølgelig alt den står endnu gladere for. Og jeg tror, at man skal sammenfatte, uden at tage forskud på debatten. Hvis der er en ting, Morten og jeg er enige om, så er det, vi er uenige. Og det, lad os prøve at folde det ud på en ordentlig vis og få en ordentlig diskussion ud af det. Fordi du har helt ret, Morten. Da det radikale Venstre blev født tilbage i 1905, der blev vi kaldt europæerne. Europæerne. Altså, og på det tidspunkt, der var det ment som et skældsord. Tænk sig 1905, det var efter de ophedede debatter om Københavns befæstning og Hørup og alle de her store mennesker, store radikale forfædre her, der blev kritiseret af højre regimet på det tidspunkt. Tænk sig, at et parti kunne folde sig ud og blive kaldt europæerne. Altså for mig er det også den dag i dag den største kompliment, man stort set kan få. Tænk sig, dengang var det et skældsord. I dag der er det i allerhøjeste grad en kompliment. Her har vi et parti, som tillader sig at lade sig inspirere af strømninger, af litteratur, af kunst, af hvad ved jeg, af alle mulige ting, der kommer ud fra, ja, også opera, Morten, som jeg ved, du holder meget af, som kommer uden for landets grænser, ind og lader sig, eller giver inspiration til blandt andet af det radikale Venstre, datidens europæer, nutidens europæer og fremtidens europæer, at de kan lade sig inspirere af. Så allerførst, ja, jeg kvitterer for den varme velkomst til at vedkende mig at være europæer med et stort i. Og det er stort i selvfølgelig. Og det er hårde tider at være europæer i. Der er krisetegn overalt. I hører ikke fra mig en eller anden jubelsang om, at alt er som det skal være. Så skulle man da være fuldstændig blind og have lukket øjnene, hvis man virkelig troede på det. Der er krisetegn overalt. Vi ser, hvordan økonomierne i syd de virkelig kæmper. Vi ser, hvordan der er mangel på jobs. Vi ser, hvordan vi skal blive bedre til at skabe jobs. Og tilbage står 2 grundlæggende spørgsmål for mig. Hvad skal til for at komme igennem den her krise, som vi ser overalt i Europa i øjeblikket? Og i den sammenhæng, punkt nummer 2, er EU en del af problemet eller en del af løsningen? Og jeg tror bestemt ikke, at jeg går for vidt her, hvis jeg siger, at jeg hælder til, at EU er en del af løsningen, og jeg tror, det er fremgået med al ønskelig tydelighed, hvad Morten mener, nemlig at EU er en del af problemet. Min tilgang til det er, Danmark er en del af Europa. Det er så banalt og så pragmatisk og så lavpraktisk som det. Vi har levet igennem hele vores historie af at handle og investere med omverdenen. I gamle dage tog håndværkere på valsen, som det hed, og rejste rundt i Tyskland, eller hvor det var, blev klogere, blev dygtigere, kom tilbage igen og berigede samfundet med de kompetencer, som de har fået ude i den store verden. I dag ser vi, hvordan Erasmus-programmer og den slags ting gør, at det bliver hverdag for danske studerende også at kunne tage fag rundt omkring på europæiske universiteter, på andre universiteter, andre læreanstalter, og lade sig få flere kompetencer, som man beriger sig selv med, og særligt også det danske samfund med. EU er en del af det. EU er en del af nogle af de helt lavpraktiske løsninger på nogle af de udfordringer, vi står overfor. Vi ser, hvordan at den danske industri er dybt afhængig af, hvad det er for vilkår, der produceres under, hvad det er for standarder, der sættes, og hvordan og hvorledes man kan afsætte til de øvrige EU-lande, ikke mindst det tyske marked. Og går man ind og siger i den sammenhæng, at det skal der pilles ved, og jeg skal nok vende tilbage, Morten, fordi jeg er ret nysgerrig efter at prøve at finde ud af, hvad du mener med dit punkt nummer 2. Jeg forstod godt det med radikale venstre som de eurofile, og hvad der lå i det. Men hvad du så lægger i punkt nummer 2 om Europa i hjertet og den type ting, det synes jeg, vi skal vende lidt tilbage til. Fordi for mig er det ret uklart, hvad det er, du så i givet fald vil med den type samarbejde. Det håber jeg, vi vender tilbage til. Tilbage står for mig, EU er en ramme til løsning af de praktiske problemer og de meget presserende problemer, vi har i den nuværende krise. Og vi skal bruge EU til at skabe jobs, til at blive klogere, til at skabe et grønnere og bedre samfund. Og så mener jeg, at EU er også Danmarks mulighed for at være med til at skabe en bedre verden. For at være med til at præge verden omkring os, for at prøve at gøre indtryk på at øve indflydelse i forhold til også en aktiv udenrigspolitik. Og det gør alt sammen for mig
at EU er en helt oplagt og nødvendig del af løsningerne på de problemer og de udfordringer, vi står overfor. Og lad det være ordene i første omgang. Jeg glæder mig til debatten. Tak. Det var meget mere kortfattet, end jeg havde tur håbe på. Det var meget dejligt. Nu har jeg nogle steder her, hvor jeg vil bede dig, Henry, trække det første. Et spørgsmål, som du får et par minutter til at svare på. Vil du læse op, hvad der står på? I eksamenstiden her. Skal finanspagten følges op af en egentlig europæisk finanspolitik? Og så kan man diskutere, hvad der ligger i en egentlig europæisk finanspolitik, men for mig at se, så er det stadigvæk nationalstaterne, som har ansvaret for at føre en ansvarlig økonomisk politik. Så på den måde nej, hvis det er det, du lægger et spørgsmål. Det er jo selvfølgelig stillet i forlængelsen af hele diskussionen omkring, der bliver stillet rammer omkring de enkelte landes økonomiske politik, men der er ikke nogen decideret økonomisk overbygning lige nu på den europæiske økonomiske politik. Det har flere økonomer fremført, at det er problematisk, fordi man på den måde ikke kan gå ind og stille rammer, når man nu får lov til. Det er selvfølgelig især inden for euroområdet, det er meget interessant, at man ikke kan gå ind og sanktionere lande, som forbryder sig mod for eksempel vækst- og stabilitetspagten. Skal der være nogle klare sanktionsmuligheder fra EU's side på finanspolitik? Nej, jeg mener stadigvæk, det er hver enkelt lands ansvar at føre en ansvarlig økonomisk politik. Og man kan sige, at hvis det ansvar var blevet taget så alvorligt, som det egentlig burde være blevet taget, så er vi nok heller ikke stået her, hvor vi står i dag i forhold til de økonomiske udfordringer og problemer, som EU, eurozonen og i øvrigt hele den vestlige verden er overfor. Så jeg mener, det her med den nationale ansvarlighed i forhold til at føre en ansvarlig og fornuftig økonomisk politik, det er og skal være i højsiden. Det synes jeg i øvrigt, vi gør fortrinligt herhjemme. Det er Morten sikkert også uenig i. Men det er jo krise, fordi der var nogen, der er uansvarlige. Og det er også derfor, jeg siger, at det er et nationalt ansvar at føre en ansvarlig økonomisk politik. Og det vil det også være fremover. Og hvad hvis man ikke gør det? Hvis vi ser gentagelser, eller som vi har set det i Grækenland, hvor man kamuflerer sine budgettal og så videre, lige pludselig, så står man med hatten i hånden og vil have resten af fællesskabet til at bidrage til kassen. Jamen, så skal hammeren også falde i en eller anden form, som diskuterer sanktionernes størrelse, hvordan det skal indrettes. Men det kan jo ikke være rigtigt, at fordi nogen måtte opføre sig fuldstændig uansvarligt, at man så bare skal give pengene op af lommen af den næste. Så jeg vender tilbage til det her med, og det er også vejen frem i forhold til de udfordringer, vi står overfor, at understrege det her med den nationale ansvarlighed i forhold til den nationalt førte økonomisk politik. Så er der jo masser af stier at betræde her i forhold til mere koordination, i forhold til generel økonomisk politik og strukturtiltag, og indre marked skal udvikles, og servicedirektiv og alle mulige andre gode ting, der kan være med til at bidrage, at EU's konkurrenceevne som helhed, at det øges og at det løftes. Men tilbage står altså en eller anden grad af ansvarlighed, eller en ansvarlighed nationalt, det er altså forudsætningen for EU. Morten, din replik til det? Jeg undrer, jeg er en lille smule forundret over sådan et nødende svar her, fordi det radikale Venstre har jo ikke bare stemt for, man har jo jublet over finanspagten, som klart, jeg mener, det er artikel 7, stipulerer, at hvis medlemslandene overtræder budgetkravene, så kan de dømmes en bøde på 0,1% af deres bruttonationalprodukt for året forinden. Det er jo for Danmarks vedkommende være 17 milliarder, altså for forrige budgetår. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor der er så meget ulig mund her. Altså ja, landene bliver dømt, det sker ved EU-domstolen, det er kommissionen, som kan anlægge sagen, og det sker, hvis man afviger vækst- og stabilitetspakken eller kravene i budgetloven. Det er det eget parti stemt for. Om det er en god idé, det vil jeg så nok stille større spørgsmålstegn ved. Altså, hvordan fungerer det for et land, som i forvejen har svært ved at overholde sin egen budget, og man så siger, nu skal I lige have en bøde på, skal vi sige, 10-15 milliarder, kan I klare den? Måske før terminen? Det er måske ikke den bedste medicin til lande, der i forvejen er dybt forgældet. Det er med et Anders Fogh udtryk som en boksehandske til et blåt øje. Men det er jo simpelthen et udtryk for den desperation, der præger eurozonen. Altså finanspagten er vist nok det 17. forsøg på at redde euroen. Er nu ved at blive implementeret i alle medlemslandene, og kære venner, siden den blev vedtaget, siden I sagde, I havde reddet euroen, der er det kun gået ned ad bakke for væksten og op ad bakke for arbejdsløsheden. Så det fungerer ikke, og I kan komme med nok så mange initiativer, hvor I vil med bøder og med straf og hvad ved jeg, få grækerne til at løbe lige så hurtigt som tyskerne, få dem til at betale lige så meget skat, få dem til at uddanne sig lige så effektivt og få deres erhvervspolitik til at fungere, som den gør i Tyskland. Det kommer bare ikke til at ske, og derfor kan man lige så godt droppe ideen om, at en fælles valuta bliver en succes. Altså det at sige, at Grækenland og Tyskland skal have fælles valutapolitik, det svarer til at sige, at Danske Bank og Amagerbanken skulle have samme aktiekurs.
Det kommer bare ikke til at fungere, fordi landene er så forskellige. Og det er det, jeg siger, at når man i Bruxelles har folk, som alene vil regere ud fra, hvad der ser godt ud på skrivebordet, men ikke ulejliger sig med at kigge ud af vinduet og forholde sig til de enorme problemer, som den politik, de fører, rent faktisk påvirker helt jævne borgere med, så er det ikke bare euroen, så er det hele EU, vi gambler med. Og jeg er jo enig i, at vi skal have fælles handel, men hvis ikke I stopper det der vanvidsprojekt med euroen, så ryger jeg også det indre marked. Men Morten, nu siger du det så af hensynet til de sydeuropæiske økonomier, man ikke skal gå ind og gøre det, men der har jo været økonomer, der har fremført, hvis nu man havde en mere finanspolitisk regulering af EU, så kunne man bede de nordeuropæiske lande om at træde lidt hårdt på speederen, og så give de europæiske eller sydeuropæiske lande lov til at komme ind. Men det ville jo kræve, at der var en sådan finanspolitisk overbygning. Hvad mener du med? Jamen det kommer også. Altså Guy Verhofstadt, som er formand for den gruppe, Morten kommer til at sidde i ALDE-gruppen. Men er det noget, du mener er en god idé? Nej, det er en rigtig dårlig idé, for det kommer ikke til at virke. Udover at det bliver selvfølgelig dyrere at være tysker og stadig mere elendigt at være græker. Men derudover kommer det ikke til at virke. Altså, der kommer en fælles finanspolitik. Schäuble har sagt det meget klart. Barroso har sagt det meget klart. Altså alle dem, der har en indflydelse i Bruxelles, vil have en fælles finanspolitik. De vil have fælles obligationer, de vil have fælles skatteopkrævning fra Bruxelles, så man ikke hele tiden skal ud og spørge medlemslandene, om de vil betale lidt mere, så man selv kan få snablet ned i borgernes øjne. Alt det der kommer, uanset om Morten Helveg bliver valgt eller ej. Jeg siger bare, det er en rigtig dårlig idé. Og hvis I ikke tror på mine forudsigelser, så tro på det, der er sket indtil videre. 18 gange har man sagt, at man har reddet euroen, og det er gået stadig dårligere. Det minder om dagpengene. Morten, vil du tage næste tema? Hvordan bekæmper vi rejsende kriminelle inden for Schengen? Og det er ikke noget, jeg har betalt for at få det gjort. Der er rigtig meget, der kan gøres, både nationalt og internationalt. For det før nu vil jeg ikke nævne national grænsekontrol, før til allersidst. Jeg vil starte med at sige, at den eksterne grænsekontrol er enormt væsentlig. Altså det forhold, at vi i dag har fået lande som Polen og Cypern og Italien, der i virkeligheden er dem, der bevogter vores eksterne grænse, og i øvrigt også Grækenland med deres meget velfungerende administration, gør det altså er ren hasard. For det betyder jo altså, at så snart man har krydset grænsen fra et tredje land og ind i det pågældende EU-land, ja, så er der fri adgang til Danmark. Så den ydre grænse betyder rigtig meget. Derudover, så skal vi have langt bedre regler for, hvornår man kan udvise. Altså i dag er politiets muligheder for at udvise til andre EU-lande i virkeligheden relativt amputeret, fordi man har særlige beskyttelsesværn for unionsborgere. Det skal forbedres. Så skal det gøres langt vanskeligere at svindle med dokumenter. I dag er det sådan, at man i Bukarest, jeg var der for 3 uger siden, kan købe sig til eksamenspapirer, ID af al art fra kørekort til pas og hvad ved jeg, for ca. 1.500 euro. Det er 10.000 kroner. Det kan man faktisk også i Rumænien optjene på et års tid. Og hvis man har de dokumenter, så er der fri adgang til alle EU-landene. Alle de ting skal løses. Og burde selvfølgelig have været løst, inden man nedlagde grænsekontrollen. Det siger sig selv. Det er fuldstændig tudet åndssvagt, at man først siger til medlemslandene, nu må I ikke bevogte jeres grænse, og så lover vi at løse problemerne bagefter. Man bør selvfølgelig løse problemerne først, hvis man derefter så insisterer på, at der ikke må være grænsekontrol, og derfor skal vi også have national grænsekontrol tilbage. Og mit svar og tilgang til det spørgsmål, det er, at Europol står selvfølgelig helt centralt i det. Altså det, at man inden for EU samarbejder om de her typer af grænseoverskridende problemer, er et utroligt godt eksempel på EU som en ramme for håndtering, for løsning af helt konkrete, påtrængende problemer. Selvfølgelig skal vi da samarbejde mere inden for EU omkring bekæmpelse af kriminalitet. Men det, der er ved at ske nu, takket være Morten og kompaner, det er, at vi er på vej ud af Europol. Og jeg står her med, jeg kan godt prøve at forelægge dig det her citat, hvor det er fra Berlingske Tidende her, 30. maj, Rigspolitichef Jens Henrik Højbjerg. Efterlyser en løsning, så dansk politi ikke bliver smidt ud uden for det europæiske politisamarbejde, der er blevet dagligt arbejdsredskab for ordensmagten. Hør her, Europol er et arbejdsredskab, som alle politikredsene flittigt benytter sig af. Det er praktisk, lynhurtigt, og systemerne bliver hele tiden udviklet, så det bliver endnu mere effektivt, siger Rigspolitichefen. Vi bruger Europol mere og mere inden for den såkaldte hverdagsagtige kriminalitet.
Det er eksempelvis inden for indbrud, som jo noget af det, der virkelig generer danske borgere, men også i forhold til tricktyverier og alt svindel med betalingskort, siger Rigspolitichefen. Det er vigtigt for os, at vi kan være med, og der bliver fundet en løsning. Det er Rigspolitichefens anbefaling til danske politikere. Det her er et konkret eksempel på, hvor vores forbehold på det retlige område, det betyder, at vi ikke bare spænder ben for os selv, men vi nærmest skyder os selv i fod med et oversaget havlgevær her. Selvfølgelig skal vi indgå i det forpligtende samarbejde, der vedrører bekæmpelse af grænseoverskridende kriminalitet. Vi har redskabet, det hedder Europol. Det er op til os selv at få afskaffet det her retlige forbehold, så vi kan indgå med fuld styrke også i den del af samarbejdet. Jeg synes, det er lavpraktisk, jeg synes, det er pragmatisk, jeg synes, det er snusfornuftigt, og jeg synes, det er et drøn godt eksempel på, hvor EU er rammen om utrolig effektiv løsning af problemer. Så hvad venter I på? Men tænker du egentlig, at det skulle være et decideret, altså grænseoverskridende politik? Altså, der har været diskussioner, skal man have lov til at eftersætte, hvis man nu var på sporet af en kriminel bande, som så var på vej til Litauen eller til Tyskland. Skulle de nationale politier så have mulighed for at eftersætte samarbejdet? For mig at se, så er det alene en udfordring, at vi ikke bliver kylet ud af Europol-samarbejdet. Så inden vi når dertil, hvor, som du skitserer, så har vi en kæmpe opgave. Det er nu op til alle de andre EU-lande at beslutte, om Danmark kan få lov at få en såkaldt parallelaftale, der gør, at vi reelt set kan nyde samme beskyttelse, indgå i det samarbejde på lige vilkår med alle de andre lande. Det er op til de andre at beslutte nu. Det mener jeg simpelthen ikke er i dansk interesse. Jeg mener, at det er dansk interesse at komme af med det her forbehold, så vi kan indgå i det utroligt effektive samarbejde, som Europol-samarbejdet er. Alt andet skulle bare mangle. Er han ikke pointe i det, at vi stiller os ud for nogle værnsregler, de andre får? Jeg må indrømme, at jeg har ikke fået læst aviser her til morgen. Og derfor må der jo være en nyhed, jeg fuldstændig har overset. Altså, fordi hvis det er sådan, at retsforbeholdet er så stort et problem, så går jeg ud fra, at du har sørget for, at regeringen, som du har en vis tilknytning til, har udskrevet en folkeafstemning for, at vi kan få det afskaffet. Altså, det ville være naturligt, ikke sandt? Altså, hvis det er sådan, at helvede står lige ude for døren, så gør dog noget. Det er det ikke gjort. Vi kan bare tage initiativ. Vi kan bare komme an. Vi kan sagtens nå en lille rask folkeafstemning og retsforbehold, og så kan vi tage den der patentafstemning samtidig, så er 2 fluer med et smæk. Jeg er med. Og i øvrigt, at det skulle være min skyld, har jeg altså altid fået at vide, at ingen indflydelse har. Sagen er jo altså, at grunden til, at Danmark nu står til at ryge ud af Europol, det er fordi med den traktat, som du har stemt ja til, som jeg har stemt nej til, Lissabon-traktaten, der flyttede man Europol-samarbejdet fra det mellemstatslige, det man kalder søjle 3, ind til det overstatslige. Og vores forbehold dækker det overstatslige. Så det er sådan set teknisk set fuldstændig rigtigt. Det kunne I have lavet være med. I havde vetoret, da I forhandlede Lissabon-traktaten. Hvorfor sagde I ikke, det område der, vi insisterer vi på, at Danmark stadigvæk skal være med i? Hvorfor gjorde I ikke det? Det ville have været naturligt. Der er masser af gange, hvor Danmark har sat foden ned for at redde vores sommerhuse for eksempel. Men når det handler om vores sikkerhed, politiets mulighed for at samarbejde, så er det åbenbart min skyld. Ganske kort. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, om du vil forholde dig til substansen, Morten. At dit svar, som jeg hørte, det er, og det er så alligevel lidt grænsekontrol, men det er et eller andet. Mit svar er, at Europol er drøn effektivt og et redskab, som dansk politi benytter sig af i hverdagen. En ting er polemikken omkring folkeafstemning i morgen eller ej, men er du dybest set tilhænger af, at vi afskaffer retsforbehold med henblik på at kunne gå ind og være effektiv i bekæmpelsen af kriminalitet? Jeg er tilhænger af, at vi vedbliver at være i Europol. Det mener jeg sagtens kan ordnes uden at afskaffe retsforbeholdet med en parallelaftale for eksempel. Men man skal også lige passe på, at træerne ikke vokser ind i himlen her, fordi vi er med i Europol i dag. Det var vi også sidste år. Og alligevel blev der altså begået 22.000 indbrud i private hjem af østeuropæiske borgere, som kommer til og begik de her forseelser. Så det er ikke sådan, at det, vi er medlem af Europol i dag, har skærmet os mod problemerne. Men jeg synes, at Europol er en god ting. Jeg synes også inden for Schengen-samarbejdet, at SIS, Sirene og Sirene 2-samarbejdet er gode ting. Det, der faciliterer, at politiet kan udveksle informationer. Men jeg synes, det er et meget håbert budskab, hvis man siger til danskerne, nu skal I afskaffe hele retsforbeholdet, for at I kan være med i Europol. Det betyder så også, at I skal være en del af EU's straffelov og udlændingeregler og retspolitiske bestemmelser osv. Men det må I bare tage med. Nej, vi bør tage det område for område og sige, der vil vi gerne gå med. Spørg danskerne, men ikke blandt det sammen for eksempel udlændingepolitik. Der vil jeg til enhver tid sige, at det skal være Folketinget. Tak skal du have, Morten. Så en lynreplik til helvede, så går i. Jeg vil kun være glad for at høre, at du tilhænger Europol, men konsekvensen af den situation, vi står i nu, det bliver, at de andre lande, de skal give os en såkaldt parallelaftale. Det ved vi ikke, om vi får. Og uanset hvad, inden en sådan parallelaftale måtte være i funktion,
så vil der være et slip, der vil være et tidsmæssigt gab, hvor vi i realiteten er ude af Europol-samarbejde. Det synes jeg er et problem. En lækkerbisken her. Hvad er perspektivet af udsigten til en britisk folkeafstemning om selve landets EU-medlemskab? Wow. Jeg tror, det er en valgkamp, vi reelt har startet, Morten. Ikke bare 20 startet, som Anne-Mette prøver at sige her, men reelt har startet. At den kommer til at foregå på et andet bagtæppe, nemlig at nu får vi en reel diskussion i lyset af, at et stort land i England reelt og måske kan være på vej ud af den europæiske union. Jeg tror, det bliver en ny debat, vi får, fordi at den diskussion, den kører, og den vil blive intensiveret, alt sammen med, hvad jeg frygter, kan være de første skridt på vejen til, at briterne melder sig ud. Jeg tror, der er en overhængende sandsynlighed for, fare for, at briterne er på vej ud. Det skal de selvfølgelig helt selv styre, det må de selv om, men med den proces, der er tilrettelagt, hvor Cameron så skal rejse til Bruxelles med en, som jeg også hører dig argumentere lidt for, sådan lidt à la carte-agtig tilgang til det. Det her vil vi gerne, det her vil vi ikke, det her vil vi rigtig gerne, det her vil vi slet ikke. Skulle gå til Bruxelles og forhandle om en eller anden form for ønskeseddel, og så vende retur til den engelske befolkning med, hvad der formentlig vil blive et kompromis, ellers så, det vil sige, så står verden ikke længere. Jeg er bekymret for, at den proces fører til, i forhold til selve processen, en vej for englænder til at komme ud af EU, og jeg er bange for på indholdssiden, at det er også der, det ender. Og det synes jeg er et tab. Det er deres egen beslutning, selvfølgelig er det det, men jeg frygter, at det kommer til at ske. Men set med europæiske briller, kunne man så ikke argumentere for, at det i virkeligheden ville være en god idé, at der var en kerne af lande, hvor der var rent røv og trut i, som var fuldt og helt med i det europæiske samarbejde med mønt, forsvar, ret, med alt, hvad det indebærer. Og så kan der så være en periferi af lande, som i et eller andet omfang er tilknyttet, som har nogle gunstige handelsvilkår og så videre. Men er man med, så er man helt med. Der er ikke noget af det karte. Man kan sige, at vi har jo allerede et EU i flere hastigheder, ikke med hensyn til de forbehold, som vi selv har fra dansk side allerede. Så den situation har vi sådan set allerede i dag. Og igen, det er jo selvfølgelig helt op til briterne, om de vil være med eller ej. Jeg synes, det nye er, og det fortaber sig lidt, jeg er i hvert fald ikke klar på, hvad det er for en form for tilknytning, briterne måtte ønske sig. Lige så lidt som jeg er klar over, hvad det er for en form for tilknytning, Morten måtte ønske sig i forhold til fremtidens EU-samarbejde. Det kan jeg jo redegøre for her nu. Jeg synes, det nye er, at den valgkamp, som vi får her de næste 12 måneders tid, kommer til at foregå på det her bagtæppe, at at briterne er i en fase, hvor det kan ende med, at de træder helt og fuldt ud. Skal Danmark følge det spor? Skal vi ned ad den vej, Morten? Det interessante er, at du meget raffineret, retorisk flot, formår at indtage to indbyrdes modstridende synspunkter. Fordi på den ene side, så siger du, at det briterne har gang i nu med et fleksibelt samarbejde, det er noget skidt for Europa. Nu vel, det er dit synspunkt. Du siger også, at det vil være ærgerligt, hvis de forlader EU. Men sagen er bare, hvis man ikke tillader et fleksibelt samarbejde, så er det det, der gør, at de forlader EU. Og det er det, der er hele pointen i det, jeg sagde til min indledning. At hvis ikke man tillader de forskelle, der er så uværligt, kulturelt, historisk, sprogligt og hvad ved jeg, er i Europa. Hvis man ikke tillader, at de kommer til udtryk, så ryger det hele på gulvet. Så er der ikke noget handelssamarbejde. Så er der ikke noget indre marked. Og det vil jeg ikke risikere. Det er derfor, jeg siger, at jeg vil gerne have det, som Cameron kalder et fleksibelt samarbejde. Læg mærke til, hvordan Merkel faktisk i sin omtale af Camerons tale der i april, eller lidt tidligere på året i hvert fald, var meget sådan moderat. Merkel og Tyskland ønsker ikke et UK, der bare smækker med døren og forlader EU. Så jeg tror, det er en imødekommelse af de tanker, som Cameron har lagt frem. Læg mærke til, at alle de målinger, der bliver lavet, ja, der er det rigtigt, hvis man spørger briterne, vil I ind efter, eller vil I forblive inde, som I er nu, eller helt ud, så er der flertal for helt ud. Men hvis man siger, vil I helt ud, eller have et fleksibelt samarbejde, så er der flertal for det fleksible. Det vil sige, at briterne vil også gerne samarbejde. De vil bare ikke være en del af den føderation, som du kommer til at stemme for, uværdigt. Fordi din gruppe er dybt føderalt indstillet, fordi I altid er loyale over for kommissionen, og fordi I jo aldrig har tradition for at stemme nej. Det er det, der er mit budskab. Hvis vi ønsker et samarbejde, der skal bestå, så er vi nødt til at følge briternes vej. Er det så også det, jeg selv synes er det rigtige? Det er bare selvfølgelig en lille sidegevinst. Men ender man så ikke i en situation her? Det er netop det, som den økonomiske krise har vist, en
større og større grad af handlingslammethed, fordi man simpelthen ikke kan blive enige om noget som helst, og der er ikke de institutionelle rammer til at gennemtrumfe det. Altså, jeg er nødt til at sige, at det er jo ikke sådan, at i de lande i EU, hvor man har den største grad af integration på økonomipolitikken, der er alting idel lykke. Altså, det er jo ikke tilfældet. Altså, det er jo faktisk nærmest det modsatte. Sagen er jo altså, at det er de lande, der har sagt ja til fuldstændig integration, at det går ringest. Selv Tyskland har økonomiske problemer, oplever af og til højere obligationsrenter end lille Danmark. Altså, det kan ikke lade sig gøre efter skolebøger, lærebøgerne, de økonomiske lærebøger, men alligevel, på grund af, at Tyskland er gået med i det her europrojekt, den her fulde integration, oplever de problemer. Så virkeligheden er jo altså, at det er ekstremt væsentligt, at den økonomiske politik, man nu engang fører, strukturpolitik, rentepolitik, valuta osv., at den er nøje afstemt med den almindelige økonomiske situation i et land. Det er jo derfor, det er så åbenlyst, at selv nogle af de små lande i periferien af EU, der blev hårdest ramt af krisen, for eksempel Island, de har kommet langt mere gunstigt igennem end hovedparten af eurolandene. Så nej, desværre kan man ikke føre økonomipolitik ud fra sådan en ideologisk lærebog. Den er nødt til at være dybt bundet til det reelle, til det pragmatiske og det konkrete. Og det er derfor, at euroen er et møgprojekt. Jamen, vi er jo bare egentlig tilbage til spørgsmålet omkring britterne. Og spørge dig, Morten, om den der vej, som britterne er ved at betræde. Er det en vej, du vil abonnere på? Er det din anbefaling også, at vi går i gang med at forhandle, hvad vil vi ikke, med henblik på en samlet afstemning om, hvorvidt vi skal være medlem af EU, eller ej? Yes, indeed. Ja, jeg kan ikke sige det klart. Eller til det tyske siger ja, genau. Altså, det er præcis, hvad jeg vil have. Jeg vil have et fleksibelt samarbejde, hvor man spørger danskerne område for område, vil I være med i finanspagten? Det er ret enkelt. Ja, nej, lad os krydse. Hvis danskerne så siger ja, fint, så resignerer jeg og siger, det er det, som danskerne har ønsket. Sådan må det være. Ønsker de at være med i EU's udlændingepolitik, som vi på trods af retsforbeholdet i dag er blevet en del af via reglerne om vandrende arbejdstagere? Ja, nej. Ønsker I national grænsekontrol? Ja, nej. Simpelthen sådan, at man afstemmer det samarbejde med det, som befolkningerne ønsker. Jeg bare advarer imod at bygge så store konstruktioner, som så i øvrigt ikke leverer varen, når det gælder, på et grundlag, der ikke er demokratisk. Det har verdenshistorien faktisk vist nogle ret kedelige resultater af. Men så skal det hedde Europa à la carte. Det er jo ikke noget med den europæiske union at gøre. Så er det et hvert land skal sidde med en Ida Davidsens smørbrødsseddel og hakke af. Hvad har man lyst til? Hvad er flavor of the month her? Skal det være lidt på økonomi? Skal det være lidt på miljø? Hvad med noget bekæmpelse af grænseoverskridende kriminalitet og den slags? Forestiller du dig virkelig, at så skulle man sidde i hvert enkelt land og sige, den der, det kan vi godt tage, men den der kan vi ikke tage. Min påstand vil være, at det vil være helt ødelæggende for det europæiske samarbejde. Og jeg kalder det netop samarbejde, og ikke et à la carte, hvor man bare sidder og plukker ud efter for godt befindende. Hvor du hylder selv det indre marked, som jeg hører dig. Nu må du endelig korrigere mig. Men hvad er det, der er kernen i det indre marked? Det er jo netop en gensidig anerkendelse. At vi bliver enige om, at her er der en standard for, om det er en stikkontrakt eller hvad pokker det nu er, der gør, at vi kan handle og investere med hinanden, men hvor der ligger et forpligtende element, og netop ikke et à la carte element. Så jeg mener simpelthen, at jeg er rygende uenig, som det forhåbentlig fremgår, og jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det kan undgå til andet end yderligere opsplitning, og man mister fuldstændig pointen og formålet med det europæiske samarbejde. Så er det Europa à la carte, det er noget helt andet, og alt mulig respekt for, at det er det, du går ind for, men det er i hvert fald fuldstændig ude i hegnet i forhold til det samarbejde, som vi kender i dag. Jeg er glad for, at du nævner fælles standarder på stikkontakter. Prøv lige at tage til London og barbere dig derovre. Altså, det passer simpelthen ikke. Så ikke engang det er lykkedes med det nuværende samarbejde. Vel, øvrigt tror jeg nok, det er det samme problem. Bare for at sige, ja, slap nu af. Det jeg siger er jo ikke, at Ida Davidsen skal stå og svinge kokkehuen og sige fra den ene dag til den anden, nu vil vi ikke. Det jeg faktisk taler for, det er jo bare en udvikling af den model, som Danmark allerede har, kan vi sige, er gået foran med i forhold til de andre lande. Vi har jo netop forbehold, og det betyder så, at nogle gange, ja, der er der noget, der kunne give mening, som vi står udenfor, og andre gange, i min optik, noget flere gange, ja, der er der rigtig meget, vi bliver forskånet for. Og det er jo godt, for det har danskerne nu engang ønsket. Jeg siger jo ikke, at vi sådan hver anden dag skal holde en folkeafstemning, hver gang kommissionen kommer med et eller andet forslag, men at man inden for de enkelte områder, ligesom vi i Danmark har forsvarsforbeholdet, retsforbeholdet og euroforbeholdet, at man kan opretholde forbehold på andre områder. Det er faktisk en model, som jeg tror, din egen far var med til at forhandle igennem, så helt ude i hegnet er det vel ikke.
Vi når lige et sidste spørgsmål, inden vi går over til spørgsmål fra salen. Og det nu vælger jeg det simpelthen, fordi det vil jeg rigtig gerne høre jeres svar på. Nu kommer jeg fra børsen. Skal der laves en europæisk vækstpakke? De økonomiske vismænd kom i sidste uge med en anbefaling om, at Danmark lemper sin finanspolitik forudsat, at det sker som en del af en europæisk sanktioneret finanspolitisk lempelse i de lande, der har råd til det, altså de nordeuropæiske. For også lige at få jer til at sætte et par ord på omkring, hvilken rolle den økonomiske krise kommer til at spille i den valgkamp, der kommer. Så Morten, skal der laves en vækstpakke? Altså skal der laves et europæisk offensivt svar på den økonomiske krise? Jeg mener, man skal kigge mere på selve strukturpolitikken i første omgang. Hvis man skulle lave en vækstpakke, så ville det jo forudsætte, at der var noget finansiering. Altså så skulle man jo ud og yderligere nogen finansiere i et eller andet omfang. Og så man diskuterer, hvor meget der skal til det for virkelig at sætte skub på. Men det er jo sådan en lang makrodiskussion. Jeg er mere optaget af, at man kigger på strukturpolitikken. Det vil sige at få det indre marked til at fungere endnu bedre. At kigge på hele servicedirektivet, at kigge på struktursiden i forhold til alle de gevinster, som dybest set skal være med til at gøre europæisk økonomi mere konkurrencedygtig. Og nu har vi snakket internt EU, og ikke mindst Danmarks relation til EU, men der er altså også noget, der hedder uden for EU, forholdet til Kina, Sydamerika, USA og den slags ting. Der er masser af gevinster forbundet ved, at EU som helhed bliver mere konkurrencedygtig, og jeg tror, vi skal kigge på struktursiden i første runde. Det vil jeg mene. Morten? Jeg er faktisk enig i noget af det, du har sagt her. Altså, jeg mener også, at EU kan bruges til at lave frihandelsaftaler. Vi har lige i gang sat en proces i forhold til EU-USA-relationen. Kan man ikke være med at kigge lidt misundeligt på Norge, der lige har afsluttet en aftale med Kina, for eksempel. Der er vi ikke engang gået i gang i EU endnu, så det er ikke sådan, at små lande er helt uæffende. Men det vil være et område, hvor man kunne skabe vækst. Et andet område, jeg har været ordfører i parlamentet på en rapport vedrørende implementering af retsakter inden for indre marked. Det er sådan en rettet med at vinde valgkampen på. Nej, men som faktisk handler om noget meget, meget væsentligt. Om hvorvidt og hvornår og hvordan alle medlemslandene implementerer de direktiver, der bliver vedtaget. Og det er ekstremt væsentligt, fordi hvis man forpligter danske virksomheder til at leve op til nogle høje krav på miljø eller forbrugersikkerhed osv., og de ikke i Sydeuropa lige formår at implementere reglerne rettidigt eller rigtigt, ja, så får vi en ulempe i den konkurrence. Og det er ekstremt væsentligt. Så hårdere sanktioner for lande, der ikke overholder de aftaler, der nu engang bliver vedtaget i form af direktiver og forordninger, mere frihandel med de store økonomier, Kina, Rusland, USA osv. Og så må vi altså i det kommende parlament, uanset hvem der så kommer til at sidde der, få et opgør med den sindssyge planøkonomi. 70% af budgettet går på regulær, altså Karl Marx ville juble. Ikke? Strukturprojekter, hvor pengene bare sejler, og ingen har styr på, om pengene bliver brugt til noget fornuftigt. EU's egne revisorer siger selv, at man ikke kan godt gøre, at der er nogen europæisk merværdi forbundet med de 30% af budgettet, der bruges på strukturstøtte. 40% bruges på rendyrket planøkonomi til landbrugssektoren. Altså de penge må frigives. Vi må simpelthen have bristet skatteyderne ud af det der kvælertag, som græske og franske bønder og hvad ved jeg, de holder os i. Det er ekstremt væsentligt. Og så lige sidste, for jeg er enig i det med strukturreformer. Vi er simpelthen nødt til at få ændret vikardirektivet og udstationeringsdirektivet, så det ikke længere er lovligt at arbejde i Danmark eller andre lande for den sags skyld, uden at overholde det pågældende lands løn- og arbejdsvilkår. Altså hver gang en østeuropæer får et job her, så koster det i stedet med 50 og 250.000 kroner for den danske statskasse. Det er simpelthen uholdbart. Det er fint nok, at folk udefra kommer og arbejder her. Selvfølgelig skal der være mulighed for det, men skal til dansk løn. Kort replik, Morten. Ja, det er kun fordi, at der er jo et meget aktuelt tema i forhold til hele strukturdelen og nogle af de ting, som EU kan gøre for at styrke sin konkurrencedygtighed også internt, og det er hele patentdomstolen. Det er et helt konkret eksempel på, at sådan som jeg husker tallene, så koster det i omegnen af 230.000 eller et eller andet den retning at udtage et patent i dag. Og får vi det her fælles europæiske patent, jamen, så er den der udgift, den kan overbringes helt ned til noget i omegnen af 5-10.000 kroner. Pointen er, det er alene for dansk erhvervsliv i størrelsesorden besparelse på 110-150 millioner kroner årligt, der ligger i, at man bliver enige om at få det her fælles europæiske patent. Så det er for mig at se, og det er da nysgerrig på at høre, Morten, hvad er argumenterne imod det her, og hvad er argumenterne imod patentdomstolen? Det er da lige til højrebenet at tage den her gevinst med henblik på at øge virksomhedens konkurrencedygtighed, så der kommer endnu flere danskere i beskæftigelse. Det burde da være en lækkerbisken for dig. Den er lige til at tage. Den har du halvt nu til at svare på. Jeg er så glad for den interesse. Altså det synes jeg. Det vil jeg gerne forklare.
For det første vil jeg sige, at uanset om Danmark går med eller ikke går med i det fælles europæiske patent, vil der jo stadig være mulighed for, at hvem end der måtte ønske et sådan patent, kan tage det. Så vil det bare ikke dække 25 lande, men 24 lande. Hvorfor er det så fornuftigt, at det ikke dækker Danmark? Det er det, fordi den mulighed for at beskytte sine patentrettigheder, hvis man går med i det europæiske patent, herunder et patent, hvor jurisdiktionen også gælder for Danmark, bliver markant ringere. Fordi den aftale, som regeringen har indgået, ikke håndterer problemet med forumshopping, hvilket betyder, at hvis man udtager et EU-patent, hvor Danmark er med, bliver udfordret på det, skal vi sige, i Bulgarien, de har sådan et veludviklet retssystem, så det vil man nok vælge, og taber sit patent der, så er det ikke kun i Bulgarien, som i dag, at man vil miste sit patent, men også i Danmark. Der er det jo så stik modsat, hvor dansk industri, dansk erhvervsliv står på lige præcis den sag. Altså, er du blevet klogere end dem, der faktisk skal have patenterne? Nej, men man skal bare huske på, hvem er det danske erhverv og dansk industri? Hvem er de har som medlemmer? Det er klart, at Novo og Lego og hvad ved jeg, de vil altid kunne pusse alverdens advokater op, de vil kunne købe af hele Bulgariens advokatstand. De har så mange penge, det er jo ikke noget problem. De kan sagtens forsvare sig. Nej, dem jeg er bekymret for, det er de små patenthavere. Det er den lille opfinder, så at sige. Det er jo også derfor, at Patenthaverforeningen ADIPA har været ude at sige, at det her er en dårlig aftale. Så jeg lytter sådan set til den ekspertise. Ja, men kun lige, at du startede dit indlæg, Morten, med at sige, at man i Europa skulle lytte til virkeligheden, ikke? Og se på virkeligheden og tage udgangspunkt i virkeligheden. Ikke? Virkeligheden er her, at der for dansk erhvervsliv i sin helhed vil være tale om kæmpemæssige besparelser, effektiviseringer, rationaliseringer og en masse andre gode ting, der vil føre til flere jobs. Igen en helt praktisk vej igennem krisen ved, at man går sammen inden for EU om at lave noget helt praktisk og noget helt konkret. Må jeg så ikke lige sige om det der med forumshopping, altså det svarer stort set, altså dansk virksomhed kan jo vælge at lægge sag an i byretten i Aarhus eller i København. Er det også forumshopping? Og du ved jo også godt, Morten, og sikkert endnu bedre end jeg gør, at sammensætningen af domstolene rundt omkring, at det vil jo være bredt funderet, og der skal være kompetence og ekspertise rundt omkring. Så jeg synes, man skal være varsom med at male en vis herre på væggen i den anden. Tilbage står, det er en helt praktisk og konkret foranstaltning, der sparer dansk erhvervsliv for en masse penge og giver mulighed for endnu flere jobs. Jeg synes, den er lige til højre ved. Så vil vi gerne have nogle spørgsmål fra jer, hvis der er nogen, der er kommet i tanke om noget. Jeg synes, her på forreste række, I må lige dele som mikrofonen, det må I bære over med. Hvad er de spørgsmål? Ja, tusind tak. Jeg vil lige takke de to herrer for at stille op. Det er dejligt arrangement. Jeg vil egentlig spørge Morten her til højre, at her i starten, jeg synes, du kom med en meget sjov kommentar om, at forskellige danskere tager ud i Europa for at hente inspiration, og så vende tilbage og blive i Danmark. Du nævner et eksempel med dansk håndværk, der er Tyskland, og Mortens opera-hobby, som jeg også selv leder. Men mit spørgsmål er helt konkret. Hvis du siger, at danskere skal kunne tage ud i andre europæiske lande og så vende tilbage til Danmark for at berige Danmark, så bygger det på den underliggende præmis, at der er et Danmark at vende tilbage til. Eller så at sige, at der er jo forskellige europæiske nationalstater, der er forskellige så at sige, at man så kan hente inspiration, fordi vi er forskellige. Fordi hvis vi nu for eksempel går i en federal retning og vil ensrette Europa, så er det jo ikke muligt at hente inspiration. Og så skal jeg jo for eksempel selv bruge mange penge på så at rejse til Kina for at hente inspiration, i stedet for måske bare Tyskland. Jamen en kommentar. Altså Europa er jo et fantastisk kontinent, alene af den grund, at det er det kontinent, hvor den kulturelle diversitet er størst. Altså så det, jeg har stået og argumenteret for her i den forgangne lille times tid, det har i høj grad været praktiske løsninger på praktiske problemer. Det forsvinder den danske kultur altså ikke af. Lige så lidt som den italienske kultur forsvinder af, at der er en dansk studerende, der tager til Firenze og studerer der, eller omvendt. For mig at se, så er Europa og visionen om Europa, visionen om fred, visionen om samarbejde, er jo netop et udtryk for en vision, der hviler på en kulturel diversitet. Så kan vi derudover, og vi kan skabe, og vi kan bevare, og vi kan udvikle alt sammen med respekt for selvfølgelig den nationalstat og den kulturelle enhed, som der vil være også de næste mange årtusinder. Der er spørgsmål herovre. Ja. Et spørgsmål om økonomien. Den internationale arbejdsorganisation ILO kom i går med sin årsrapport, hvor der er en dyster konklusion netop, at Europa er det område i verden, hvor risikoen for social uro er steget mest det seneste år. Mit spørgsmål er så, hvor lang tid, uger, måneder, år har EU til at forhindre, at det her
scenario, som ILO advarer om, bliver virkelighed. Og for at give et bud, som I kan forholde jer til, BBC's bureauchef i Bruxelles, Gavin Hewitt, stod en blog, og for nogle uger siden citerede han en anonym embedsmand i kommissionen, som han havde snakket med i december. Og han sagde, at EU har 1,5 år til at skaffe mere vækst, ellers så er all bets off. Så mit spørgsmål til jer, er den embedsmand for pessimistisk eller realistisk? Og hvor langt frist har EU til at skaffe mere vækst? Jeg synes, det er svært at sige og vurdere på tallet 1,5 år, men at situationen er alvorlig, det er der hævet over enhver tvivl. Jeg har en god græsk kollega, der fortæller om, hvordan at efter midt i al den krisepolitik, de er igennem, hvordan at der bliver gjort indhug i pensioner, hvordan folk bliver tvunget til, eller hvis de vil ernære sig selv, forsørge sig selv som pensionister, at være længere tid på arbejdsmarkedet. Vi ser det i Spanien, vi ser det alle mulige andre steder, så er det dybt alvorligt det her. Om det 1,5 år er rigtigt, det vil jeg slet ikke byde på, det tør jeg slet ikke byde ind på, men blot sige, at den her situation er drønhamrende alvorlig. Men det efterlader jo spørgsmålet, hvad er det så, vi gør ved den? Er det, og nu karikerer jeg, når du får mikrofonen her lige om lidt, så kan du korrigere igen, men er det at se EU som en del af problemet, eller EU som en del af løsningen? Og jeg prøver selv at argumentere for, og synes, der er masser af belæg for at sige, at EU er en del af løsningen på det her. Og jeg er ikke sikker på, at Morten vil sige det modsatte, når han får mikrofonen nu. Jeg vil i hvert fald sige, at euroen er en del af problemet. Jeg synes, som jeg har nævnt før, at der er visse dele af EU's arbejde på handel osv., som giver rigtig god mening. Thatcher sagde jo, at socialisme ophører, når man løber tør for andre folks penge. Og det tror jeg sådan set kan overføres på eurokonstruktionen. Euroen er jo grundlæggende en socialistisk idé, at nu skal det være politikerne, der afgør, hvad valutakursen på landenes enhed, hvad valutaer skal være. Det skal ikke være markedet. Så altså politisk faststemte valutapriser, ikke sandt? Og det er klart, at det kan godt lade sig gøre, hvis man i al evighed overbeviser kreditorlandene i nord, om at de skal betale til debitorlandene i syd og omvendt. Det tror jeg bare, der er altså en stakkels frist for, hvor længe man vil. Dels fordi det er træt at skulle betale til en fest, man ikke selv har været med til, og dels også fordi det er dybt ydmygende i al evighed at skulle leve af tyske, finske og hollandske skattekroner. Om det så er 1,5 år, der er perioden, det ved jeg ikke. Men jeg var i Grækenland for 1,5 måned siden og stod i suppekøkkenerne og talte altså med folk, der havde taget en uddannelse, for 3-4 år siden havde stiftet familie, fået børn, sådan set havde en god tilværelse, og som i dag var flyttet hjem til forældrene, ikke havde råd til at gå til tandlægen eller sådan almindelige sanitære forhold, og man stod og tikke om mad. Det er jo helt vildt at forestille sig, at det er det, der er Europa. Og ovenkøbet et Europa, der i dag er rundet af det, som for bare 10 år siden vi fik at vide, skulle skabe vækst og fremgang, nemlig den fælles valuta. Og der er ikke nogen quick fix. Altså, der er ikke noget nemt. Jeg prøver ikke at give det billede, at bare de forlader euroen, så bliver alting godt. Det hele er helvede til. Men der er en grund til, at det er helvede til. Og det er bare det, jeg siger. Der er ingen grund til så at gå længere ud af den vej. Og så må man finde en ordnet måde at afvikle det her på. Og det betyder ikke, at vi kommer til ikke at skulle betale til Grækenland fra i morgen af. Men det betyder, at pludselig så vil det ikke være de græske banker, eller dem, som grækerne skylder penge, de tyske og nordeuropæiske skattekroner går til. Så er det faktisk de folk, der står i suppekøkkenerne. TV News Press slutter herved dokumentarprogrammet fra Europahuset i København. Og dette var en lille forsmag på det kommende Smart TV, som danskerne vil opleve fra 2015. Og kort og godt, så gider ungdommen ikke mere det gamle kabel-TV med tvangsreklamer mere. I fremtiden vil du selv bestemme din tv-oplevelse, hvor Google ønsker dig velkommen til Farver Ny Verden. Så jeg siger tak herfra, og mit navn var Jack Rank. Hello, TV News Denmark. Hallo Danmark. Hello Denmark.